Jeg vil gerne give lov til at sige, at mellem nummer 1 og nummer 2, der er 1 points forskel. 1 point. Nå, for nu. Ny dag! Dag 2, show day 2, det er søndag. Vi står igen ude foran Mestsanger Herne. Og det er DM i dag. Danmarks mesterskaberne i det nye DBFM. Og jeg er vokset. Ej, det er jeg ikke. Men jeg er i hvert fald vokset op i en højere højdeklasse. Så nu stiller jeg i 166 cm. Fordi de har slået vores klasser sammen, så vi i dag er 4. Hvilket er mega nice. I går var jo en lang dag, men i dag går hurtigere. Fordi at der ikke er prejudge, og der er lidt færre. Og de kører det sådan rullende. Så jeg tænker faktisk allerede, altså nu er klokken 10. Jeg skal make up og hår lige om lidt. Og så tænker jeg egentlig måske allerede, jeg skal på sådan lidt tutu-ish-agtigt. Jeg glæder mig. Jeg ved ikke, jeg forstår ikke helt, hvad der skete i går. Så sådan, lige nu der har jeg bare sådan mindsetet spurgt ind på i dag. Og så må vi se, hvad der sker. Jeg er i hvert fald klar. Jeg bliver klar. Så jeg er blevet brun igen, lige været hen og få tagen, og de var mega søde, sådan, da jeg kom derhen. De var sådan, ah, der er hun jo. Sådan, at de havde stået og snakket i går om, de elskede min energi, og sådan, jeg bare stået, la la la. Så sådan, nå, ej, hvor søde. Ja, men nu fik jeg tagen, og den tørrede mega hurtigt, fordi at min hud er helt tør efter tagen i går. Men det betyder jo bare, at jeg ikke skulle stå og fryse derinde så meget. Jeg synes, den er faktisk trukket okay fint op i forhold til taget betrækning af, at jeg også fik tagen i går. Der ved man aldrig. Nå, nu tænker jeg, at nu skal jeg lige ind og fikset hår og have læber, og så er jeg klar til at hoppe i bikinien. Yeah! Så er pausen ved at være slut. Næste par timer, så det bliver rigtig spændende. Hvor er min telefon? Det ved jeg sgu ikke. Hvor kunne du have den? I dine bukser? Der var den, ikke? Ja. Den er her. Super. Simple things didn't know I missed until they're gone, and you feel like this, and you feel like this. So hold me close. Fucking klar. Jeg glæder mig så meget. Også fordi at nu her, der har det jo været kontra i går, hvor der var lang, lang ventetid. Så er det nu, hvor man virkelig sådan bare, ja, jeg har adrenalin, sommerfugl, og ikke at det er faldet ned, hvor man sådan tænker, bliver det i dag? Så jeg tror faktisk, jeg skal ind sådan en lille halv times tid måske. Så see you soon on stage! Og den sidste link i denne klasse til Danmarksmesterskabet 2024. Så godt imod 210, Katrine Sohn. Kom så, skat! I'm reaching for the top where the stars collide. Fought for what I'm worth, now it's my turn to shine. Started from the bottom, now I'm rising from the grind. Hustling through the darkness, vision clear in my mind. Dreams ain't just for dreaming, I've been scheming on the low. Turning every setback into fuel, let it grow. They doubted my ambition, said I'd never touch the sky. But my wheels are rocking and I'm ready to defy. Look, Scott! These mountains conquered each and every one. Came from nothing, now I'm here, witness how it's done. Right in the middle, huh? Det er efter min eye-walk, så er sådan helt forvirret. Der er sølvmedaljer, bronzemedaljer om disse smukke atleter bag mig. Kan man da mis om at komme ned?
så godt, du var på vej. Hvis vi har der og bronzemedalje ved mig, er Natalia Etting. Og så ved jeg, at der er nogen, der er rigtig spændt på det næste resultat. Kom så, skat! Vinder DM 2024 er Karima Elkebim! Sådan, skat! Sådan, fugl! Så ja, guldmedalje over Danmarks mester i denne klasse. Giv op til Katrine Sommer! Sådan, skat! Smuk, skat! Bare vej til højre. Træk skridt frem. Vi har ikke resultatet endnu. Jeg vil gerne have lov til at sige, at mellem nummer 1 og nummer 2, der er 1 points forskel. 1 point. Det er sindssygt. Fuck, man. Mine damer og herrer. Nu skal vi kåre bikini overall vinder blandt disse Danmarks mestre. Laura Kager. Sindssygt. Talk to me nice. Ain't about winning, don't talk to me twice. I don't play dice. I'll make a move on the board, it's precise. When I was young, I had it all planned out. That something big was down the road. Så I really thought I had it all. Der skal uddeles. Det er athlete of the year. Og jeg ved, at denne atlet har ventet på det her øjeblik til at stå på scenen igen. På grund af diverse ting, ja, så kom hun til at vente et par år til at komme på DM-scenen. Athlete of the Year-pokalen går til Katrine Sund! Sådan, skat! I swear you ain't seen nothing yet. This life is heavy with an overload. Like every door I see is shut. But when we sink into our deepest lows, we've got nowhere to go but up. That's when you say, my love, we're nowhere near the end. Jeg tager den. Det er nok det, er det. Tillykke. Tak. Fuck, et point, man. Ej, det er sindssygt. Nå, fuck, hvor er du god. Ja, jeg er så glad. Ja. Tillykke, Mulle. Tak. Tak. Ja, tillykke, Signe. Ja, tak. Tak. Den har jeg også. Altså mit tøn efter hjem, det er sandt, der er stadig tøn. Er det rigtigt? Ja. Vi havde glemt film til hotellet, så jeg havde taget simpelthen 11 pose og taget hul igennem. Og så troede jeg, var mega god, og så alligevel ramte jeg i kummen. Og det kan ikke komme af det der til. Så er det tid til den obligatoriske mana. Jeg fik den lige af min dejlige atlet Lærke, der var herhen for at se mig her på mig. Så den skal sgu fejres. Åh, hvor har jeg savnet. Mana! Åh, ej, den er god. Den er god. Og den smager lidt af guld. For meget. Det er vildt. Det er fucking vildt. Danmarksmester i det er godt, der ikke står højdeklasse, så vil folk ikke tro på mig. Jeg var jo i 166, fordi vi var slået sammen. Og så gik jeg videre til overall, hvor der var alle klassevinder. Hvor at,
Jeg kom på nummer 2. Der var et point, der skilte mig og vinderen. Og jeg lige fået at vide, at der var 5, der havde Laura som nummer 1. Og 4, der havde mig som nummer 1. 5, der havde mig som nummer 2. Og 4, der havde Laura som nummer 2. Så det var sådan, det var åbenbart så tæt. Og så spurgte jeg bare lige på noget feedback, og så sagde han, at det skulle ikke gøre noget anderledes. Altså, det kunne have gået begge veje. Så sådan, det er også crazy i sig selv. Men så kommer jeg ud, og så får jeg ved, at jeg må ikke gå. Så får jeg fandme årets atlet 2024. Så begyndte jeg at tudbryde. Altså, jeg græd, da jeg vandt min klasse, men her, der græd jeg virkelig meget. Altså, det løb ned, og jeg tænkte bare, nej, hvis de tager billeder, min makeup. Men det er meget overvældende, meget surrealistisk. Men det er også bare generelt, som jeg også har sagt, hele den her weekend har for mig bare været sådan. Den har bare betydet noget, og jeg synes bare, at det hele det har bare det har været spitzenklasse. Jeg er så glad. Så nu skal vi have noget mad. Vi skal spise noget i dag, ind at det er Big Week igen mod Sweden. Så skål for det. Skål for dig. The life we live, got my soul.